Her har vi noget vand. Når vi tilsætter svovlsyre til vand, så bliver vores vand skilt i to. I et glas har vi en masse OH- og en masse H+. Så hernede er der en kort, der kan stille op, som er plus. Så alle minuser vi søger hernede. Og alle plusser vi søger over til minus. De her to, de danner O2, og de her tre danner H2O, og det samme med de her tre danner også H2O. Her har vi 2 vand og 1 oxygen. Oxygen det flyver herop, og så siver den ud her, og så starter processen forfra igen.